Altså vi har og vi det er der styr på. Så kommer vi langt hen ad vejen. Kan det ikke komme ud af? Lige spørg mig. Nej. Sådan her. Ja, rolig, Allan. Giv ham tid. Jamie. Super. Rolig, giv ham tid. Yes. Ja, færdig. Ja, godt nok, Allan. Bliv ved. Kom nu. Videre. Slalom. Det var godt, Pia. Ja. Og det var lige der. Ja, videre. Videre. Så løber du, Allan. Sådan. Hvor bliver du af, Allan? Og så...